To løber fremme, Chris Katongo og David Williams. David Williams, der blev matchvinder sidst. De stod over for hinanden i oktober måned, og hvor Brøndby fik en 2-1-sejr. Første opgør i år var jo den famøse kamp i august, som Mike Thuleberg satte sit store fodaftryk på. Thuleberg, der nu er at finde i Regina i Italien, hvor han lavede et drømmemål i de sidste sekunder og sikrede AGF'erne sejren. Og et af de laveste punkter, kan man sige, på kurven for Brøndby den her sæson. Men han har været ude, Ove Petersen, og kommenterer meget på de spillere, der mangler i dag for AGF'erne. Og det er jo altså markante personligheder. Ikke mindst den eneste, der overhovedet har scoret mod Brøndby i AGF-truppen, nemlig Peter Gravlund. Nej, det er rigtigt, og man kan sige, at udover Peter Gravlund er der andre centrale spillere, der er væk. Altså, når man taler om et fodboldhold, er det vigtigt, at midteraksen er i orden op igennem et fodboldhold. Og man kan sige, at de to midterforsvarer har dog spillet sammen med Ole Butz og Anders Kure, men ellers Kasper Poulsen og Jens Gesing central. Og de to angriber, det er i hvert fald ikke, meget bekendt har de ikke spillet sammen fra start på noget tidspunkt. Så man kan sige, at den her ryggrad på et fodboldhold, som skal være så stabil, det er i hvert fald ikke det, AGF de starter op med i dag. Men lad nu tvivlen komme de her unge mennesker til gode. De har nogle gode unge spillere heroppe i AGF. Det er der ingen tvivl om, det er det vist i den her sæson. Men de kommer lidt på en prøve i dag. Karantæne altså til Frederik Krabbe, til Kai Andersson og så til Deo Williams, der blev vist ud sidst. Dagens dommer er Michael Svendsen.